Tænk på hans far. Tænk på hans mor. Tænk, hvis de aldrig var mødtes. Tænk, så smuk verden kunne have været. Hvis de to aldrig havde haft sex. Jeg ønsker ikke Netanyahu død. Men tænk, hvis han ikke var blevet født. Halleluja, den tanke er stor. Og lovlig. Tænk, hvis Donald Trumps smukke mor havde været en kold og røvkedelig ko. Så kold, så hans far ikke mærkes på. Så 2 + 2 bare blev 2. Tænk, hvis de havde beholdt deres bukser på. Og blot havde delt en blodappelsin. Tænk, hvis Donald Trumps smukke mor havde været en kold og røvkedelig ko. Halleluja, den tanke er stor. Og den er også lovlig, nu kan jeg ikke huske, hvad det er. Bare spille ham, det er også lige meget for. Hvis verdens afstumpede, magtsyge mænd aldrig har set dagens lys. Hvis Putins forældre aldrig var født. Den tanke er som et svuppende kys. Halleluja, den tanke er stor.